Ja, altså for os, altså en dokumentar, der virkelig er godt skudt, og virkelig sådan indikerer et paradigmeskift i, hvad skal man sige, i den elektroniske musiks historie. Det er helt sikkert Across the Universe dokumentaren med Justice. Og det, altså udover den skide god dokumentar, så handler det basically om, at 5 minutter ind i den dokumentar har de lige spillet Madison Square Garden. Og der står sådan en rigtig punkfyr, eller sådan, han kommer ikke fra en elektronisk kultur overhovedet. Han er vant til at gå til rockkoncerter, ikke? Og han står efter koncerten og er lige blevet fanget helt random i en voxpop, eller hvad fanden lige er gang, ikke? Og han er helt ellevild, og han slutter interviewet af med at sige, I think this might be the new rock and roll. Og det øjeblik der, det er sådan, altså, jeg mener, den er fra 2002, og det er selvfølgelig lidt sent op, altså taget i den elektroniske musiks historie, men det indikerede bare, at det kunne det også, altså det kunne levere de der ellevilde fester, altså, som ligesom havde noget mere, altså noget dybde i sig også. Altså, der er sgu noget smukt i at aktivere, hvor mange 25.000 mennesker, der kan være på Madison. Mm. Altså, fuldstændig. Hvor alle kommer ud med den følelse, ikke? Altså, jeg tror også meget, at 2002 var, altså i hvert fald start 2000 har været sådan forholdsvis skældsættende i forhold til, hvordan elektronisk musik har udviklet sig. Mm. Fordi det har virkelig, der har været nogle teknologiske udfordringer frem til omkring 2000-skiftet, hvor at musik, det var noget, man fik andre til at lave for en. Eller man kunne i hvert fald ikke selv indspille det på den måde, som man kan nu. Og med den teknologiske udvikling i forhold til computer og alt det, der er omkring computer, der tror jeg, omkring start 2000, at der kunne folk ligesom begynde selv at nørde med de her ting, som man ikke havde haft mulighed før. Ja. Altså man kan se, der er jo altså masser af store, altså tag Benny Benassi for eksempel, ja. Hvis man skal tage EDM-vej, hvis man skal tage mere artistisk, eller hvad skal man sige, mere indie-vej, så tag Björk, hun er altså det klasse eksempel på det, som du snakker om, der hedder bedroom producer, ikke? Altså hvor du sidder med din laptop i din seng og har taget dynen over dig for at få en god akustik, eller god akustik, og så bare sidder og producerer alt selv. Altså Björks debutplade lyder som om det er et symfoniorkester, der er indspillet. Og det har hun basically bare samlet og lagt ind i sin computer, og så kørt derfra. Og det, altså, det skæld, altså sådan, som bliver rigtig tilgængeligt for alle folk i nullerne, ikke? Det er også, derfor er det også naturligt, at den elektroniske musik ligesom på en eller anden måde overtager de genre, der har været dominerende op til. Selvfølgelig har pop altid været, og 80'erne med rock med død og alt sådan, men på det tidspunkt var det muligt at gøre alting selv. Og det blev muligt at gøre alting selv, så derfor så har det været interessant at dykke ned i en genre, som man selv ville kunne gå hjem og producere. Og jeg tror, hvis ikke det havde været for computeren, og hvis ikke det havde været for det her med at folk ligesom havde brugt computeren til at lave syntetiseret lyde, så tror jeg ikke, altså, så ville jeg ikke have kunne lave musik på noget tidspunkt. Nej, jeg er enig. Altså, det, jeg kan huske, det, jeg havde en lidt, altså min mor er lidt vild, så hun tænkte, det var en god idé at tage mig med til Rock om Ringen, da jeg var 8 år gammel, hvor jeg så projectet i. De er meget famøse for ret vilde fester. Og det var den, altså for inden det, så var jeg sådan, der skulle jeg bare høre Dizzy Miss Lizzy, og jeg skulle høre D&D. Og så var det var rockmusik, ikke? Men at komme ned og se det i Tyskland der, det var, altså, det var skældsættende, fordi at, altså, udover at det var voldsomt, at jeg begyndte formentlig at græde, fordi det var ret vildt. Men det har altid sådan siddet i mit hoved, som at opleve det der skæld, der kan ske fra en genre, der har så meget afsæt i rock, for eksempel. Altså det, men der er jo så ekstremt mange, altså, tråde, der kan trækkes tilbage. Fuldstændig. Til det, altså til rocken igennem elektronikken, ikke? Men altså det er bare svært at realisere, hvor de kommer fra, hvordan de fungerer i det hele taget. Så jeg tror for mig at se, så er det netop det der med at opleve, altså jeg skulle virkelig have det ind under huden live, opdage det, før det var, altså fordi at jeg havde sgu ikke nogen sammen med min produceret, før det var følt som i går. Nej, præcis. Ej, det er 2 år siden, men stadig.
Jeg tror meget for mig, at den musikalske udvikling er kommet meget flydende. Hvor jeg har været omkring alt muligt forskelligt. Jeg har hørt alt fra emo-rock til... Jeg kan huske, i børnehaven blev lukket inde på... Jeg kan ikke huske, det jeg har fået fortalt det. I børnehaven blev lukket inde på et værelse for mig selv, fordi de andre børn ikke ville være sammen med mig, mens jeg hørte D&D på den Discman-ting, der var dernede. Gæsseblasteren. Og jeg tror, det er i hvert fald det, jeg sådan her, har haft helt fra barnsben. Det her med, at jeg har altid følt musik mere, end jeg måske har lyttet musik. Og har altid, det er en af de første minder, det kan også godt være det, fordi det er blevet fortalt så mange gange, for min barndom er, at jeg står i sofaen og spiller luftguitar til Gasolins Gas 5-plade. Så jeg har altid oplevet musik meget, meget kraftigt, og har altid sådan skulle have det ud i kroppen, og altid ville danse til det, eller ville headbang til det, eller whatever, når jeg har hørt metal. Det har altid været en følelse for mig, og derfor tror jeg også, at vi er det sted, hvor vi er. Fordi jeg kan få lov til på scenen, og ikke skulle stå og... Jamen, og altså ikke skulle stå og stene for meget over musik, men virkelig sådan kan mærke musikken direkte i kroppen, en til en. Og jeg spiller anderledes, hvis ikke jeg rocker med til det. Jeg kan ikke sætte mig ned. Det gør du. Jamen, det gør jeg virkelig. Så det er meget vigtigt for mig, at musikken den sådan ligesom kan føles i kroppen. Ikke dermed sagt, at stille og ambient musik overhovedet ikke er noget, der interesserer mig, men det skal føles på en anden måde. Mm-hmm. Og jeg tror i hvert fald også, at det ligesom på den måde også har været grund til at have lyttet til så meget forskelligt. Fordi at det kan godt være, at forskellige genrer, forskellige instrumenteringer og forskellige måder, sang er bygget op på, og forskellige det ene og det andet. Men jeg tror i og for sig, at forskellige genrer kan meget af det samme. Og jeg tror, at måden, det ligesom bliver udtrykt på, er meget ens over de forskellige genrer, i forhold til sådan, at det hele ligesom kan overføres til noget kropsligt på en eller anden måde. Jamen, det, altså det er jo rigtigt. Apropos, børnene der har stået akkurat den samme situation, mand. Er det rigtigt? Jeg er blevet lukket inde i lejelokalet, fordi det var så ikke det. Var ikke det. Det var Chemical Brothers. Med Blood Rockin' Beats. Og hvis man skal tage den, altså for at snakke om, at genrerne kan det samme, ikke? Så det... Blood Rockin' Beats er samplet, for nu kan jeg ikke huske, at sang med en eller anden en hip-hop, Brooklyn hip-hop-sang eller sådan noget, som er samplet, og så... Altså, hvor et hip-hop-groupet jo kommer fra, altså hvis man tager det helt tilbage til jazz, ikke? Hvor jazz kommer fra afrikansk, altså så med melodi over, så er vi over i klassisk musik, så det hele historien er jo bare, at rytmisk musik, som er jo basically det, vi alle sammen laver, altså stort set, ikke? Det har jo samme afsæt, så selvfølgelig har det noget med hinanden at gøre. Også i en mere teknisk forstand, om man vil. Altså, men det er sjovt, altså, jeg ved slet ikke, vi var sådan små rebeller. Jamen det har vi været. Vi har faktisk været pisse til. Jeg har været røvler. Og skræmt andre børn. Men jeg tror, det har i hvert fald fulgt mig længe, det her med, at musik skal føles, og musik skal opleves. Og jeg tror også meget, jeg tror virkelig, det er derfor, at jeg i hvert fald laver det musik, som vi laver. Som vi laver. det skal bare være i kroppen. Ja. Og jeg føler det i kroppen, når vi laver det. Og det tror jeg, det er sådan, det skal være. Ja, undskyld. Altså, helt vildt længe. Jeg kan ikke sådan lade være med at tænke på sådan boys noise. Det synes jeg, altså, det er vores tids. Ikke at Chemical Brothers jeg tror, det er tronen overhovedet. Men de er et dejligt frisk pus, eller han er et dejligt frisk pus. I den der, hvad skal vi kalde genren? Det er jo på en eller anden måde sådan en eller anden form for punk EDM, et eller andet. Punk EDM. Og se, det er fandme sejt at kunne sige det om sin musik, det er punk EDM. Punk EDM. Det er det her med, det er så rough, altså det er sådan, ja. det tager det ud til ekstremerne. Uden at det bliver noise, eller uden det bliver alt muligt andet, så er det er så gritty musikken, og jeg tror også, altså, det ligger meget op af det her, sådan på en eller anden måde, sådan lidt det her trash metal, rock generelt måske i virkeligheden. Ja, men... Det er sgu, i hvert fald for mig har elektronisk musik været, jeg har aldrig været en klassisk rockdreng, men jeg tror elektronisk musik har været min rock.
en stor del af tiden. Ja, den hårde. Den hårde. End elektronisk musik. Ja, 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 selvfølgelig. Klart. Selvfølgelig. Helt sikkert. Og jeg tror, det kan altså et eller andet. Og det er vildt at compete i en elektronisk liga, fordi alle kan lave det. Mm. Det er ikke, altså det er sindssygt, hvor meget udbud og efterspørgselen er helt fucked. Ja. Det er det, man. Fordi det er virkelig, der er satme en stor marked, men sådan er det jo også i mange andre genre. Jamen, det er sådan, fordi det er jo også ret billigt at gå ud og købe et lydkort, og så indspille en guitar, og så sin arme kæl, altså hvis det er det, man har lyst til. Men, altså hvis man skal, apropos det der, ikke, med at fusionere genren på den måde, kunne sige punk, techno eller sådan noget, ikke? Altså det er jo, jeg tror, det fedeste øjeblik, jeg har haft, det var, vi spillede en meget lille koncert en gang. Jeg tror, der var 30 mennesker eller sådan noget. Mm-hmm. Der kommer en tæskefuld fyr over, og så siger, han har altså set Metallica i hvert fald 15 gange i sit liv, ikke? Han synes, vi var federe. Og så lidt, første tanke, det var sådan, du kan jo ikke sammenligne, mand. Altså, vi har da ikke noget med Metallica, men så kommer til at tænke over det sådan. Måske de følelser, han havde haft, var det samme. Ja. Med koncerten. Og måske. Der. Eller måske han ikke havde set andre lange navn. Det kan også godt være. Jamen, helt sikkert. Men jeg tror, ja, også specielt lige nu er genre ikke rigtigt noget, man kan definere længere. Mm. Og jeg synes, sådan, det hele blender. Og det musik er musik, tror jeg. Mm. Og jeg ser i hvert fald rigtig mange, der bliver spurgt sådan, hvad for en genre spiller I? Og så kigger de bare på hinanden og sådan, det ved jeg faktisk ikke. Fordi det er alt muligt. Mm. Og det tror jeg, det er den tidsalder specielt, vi er kommet ind i nu, men det har det måske altid været. Ja. Yeah. At det har udviklet sig. Helt sikkert.